Ja. Den tog lige ned foran mig. Det er godt, det der. Sådan. Jeg lægger min stang her. Den er fandme god, den der. Ja, den er fandme god. Eller hvad? Ja. Jeg tror, den er cirka 65-70. Ja, den er i hvert fald fint. Den buller bare nu. Dengang vi tog, der kunne man godt være forår. Det er lidt. Det er det, der kan komme i og lande på mig. Ja. Nej, ikke der under. Nej. Ikke der under. Den sidder i hvert fald i munden. Ja. Bare følg med den. Bare kom med hernede. Nej, jeg vil gerne lande her. Ja, men du skal nok komme op her igen, men du har haft det. Bare begynde at komme herhen. Ah. Skal jeg hoppe ned på de sten her? Nej, det behøver du ikke. Hvis krogen den sidder fint, så den kan komme ud, så er der gerne, så er den bare ud. Jeg hopper bare lidt til ud. Ja, det er derfor, jeg lige presser den rimelig hårdt. Det var da fint. Så den er fint nok, så kan jeg komme ud. Så er det helt fint. Sådan.